Er vi klar på så back to game? Jeg har ikke det. Jeg har ikke tid. Først skal vi undervise det. Ups. Kom, det spiller. Godt, nu går det amok. Jeg har det bare på internet. Wow. Shit! Shit. Var det fjerdet? No. This. Oh, what the fuck? What the fuck? Oh my god. Rolig nu, Mille. Oliver. Shit, man. Altså der du skal fortsætte med at grave ned af, så dø. Det er det, du skal slutte filmen med. Læg den ud på Facebook med. Kan du godt dø der? Grave ned og dø. En mere ned, så er jeg død. Og så helt ved så. Så vis mig også lige dit hus, og så dø. Og så stop filmen. Jeg skal på Google. Så prøv at stoppe filmen. Eller hvad vil du? Jeg går ind på Det er Clever. jungle. Det er vokset. Det har fået vokset, Mark. Du kunne sgu da også bare bruge benene. Så vokser jeg lige med samme. Det siger du først nu, Benjamin. My fucking room, bitch. Hvad står der med? Og søs, jeg er dum. Jeg er dum. Nu snakker jeg med en robot. Jeg er dum. Prøv at se den her. Mine. There is a secret. Diamond. Diamond. Hvorfor hakker du det ikke? Ikke! Fordi jeg har alting. It's creative. Nej, det er rigtigt. Jeg er lige ved at skrue mig en computer. Jeg er lige ved at skrue mig en robotkæreste. Lol. Kan du også huske, derinde på RuneScape dengang, hvor mange kærester du havde på en gang? 32. Ikke 32. Jo, jeg tager det selv efter. Lol, jeg Damn, du kan ikke engang tælle til 10 dengang. Jeg skal til at blive kærester med robotkæresten, der er 1 år. Nej, det er så kraften 16. Au, for. Jeg er 17. Hold nu kæft, er det. Finder du din dårstest efter 6 år gammel med stor The dum. room are fucking dead, motherfucker. Jeg er også 17. Jeg glæder mig til at få en bil. Hold nu kæft. Det er ikke meget skål, at det er. Den skal jeg være, du se mig, jeg tror det. Hallo, det er robotisk. For helvede, så ondt det er det. Ja, det er kraftigt. Hey, det går ombord. Hvor bor den? Det ved jeg ikke. Don't try fucking bitch. Cleverbot. Er det en robot, du sidder og tror? Yeah. Så hvor vi skulle tro med den. Er du sikker? Ja, du? Ja. Okay. Vil du